Basser MGP. Er I klar? For det er vi. Ja. Vi bliver ved med at fortælle os, hvad vi skal gøre, så I kan kun lige sidde og vise, hvad vi tør. Musikken spiller, og jeg står på den her scene sammen med min makker. Det er hyggeligt. Ja, det er nemlig rigtig hyggeligt. Ja, det er det. Da vinteren så sandt, var det kun til organ, at hun var tilbage, og hvorfor du klage? Sommeren kom, og alt er skøn, og man kan ikke helt sige, ja, det er så. Der er noget, der dur, er det en simpeltur for et grin på. Giv mig make-up, tur for et grin på. Giv mig make-up, tur for et grin på. Giv mig make-up, tur. Vandet er koldt, luften er varm, isen smelter, jeg har det rart. Jeg ligger her og kigger op og hører den fedeste pop. Pop, pop, pop. Nu er det sommer i Danmark. Det er nu vi skal omkring. Ja, det er sommer i Danmark. Nu er det sommer i Danmark. Det er nu vi skal omkring. Og nu er skole omme og sommer omme. Så kan du give bedstefar det? Så fint. Hvad skal man på en rigtig fødselsdag? Skattejagt. Ja. Skal vi køre i traktoren så? Ja, man skal køre traktoren hele vejen rundt. Jeg ringer til alle mine venner og til alle dem jeg kender, for jeg elsker mad, jeg kan tit de hvad jeg vil, jeg spiser en is, skal den have svært til at give. Jeg får hjertefrys, jeg er så på det tøs. Jeg vil hjem til min sure og Lars. Han er sjov, og han kommer fra Randers. Drik, der smager godt. Her. Det er cola. Hvor er det cola? Det bor. Skal du have cola? Ja, det vil bedstefar. Hvor er? Er det en lang tur, bedstefar? Ja, det er en lang tur. Vi kører langt nu. Ja. Er I klar? Øjnene blå, så jeg tager min klip, på. Nu er det sommer i Danmark. Det er nu vi skal noget, dreng. Ja, det er sommer i Danmark. Nu er det sommer i Danmark. Det er nu vi skal noget, dreng. Ja, nu er skole omme og sommer omme gomme. Nu er det sjov i sommer. Nu er det sommer. Nu er det sommer. Når jeg siger nu er det sjov i sommer. Nu er det sommer. Nu er det sommer. Når jeg siger nu er det sjov i sommer. Ja, nu er det sommer. Ja, nu er det sommer. Når jeg siger nu er det sjov i sommer. Ja, nu er det sommer. Ja, nu er det sommer. Nu er det sommer i Danmark. Det er nu vi skal omkring. Nu er det sommer i Danmark. Det er nu vi skal. Det er sommer i Danmark. Nu er det sommer i Danmark. Det er nu vi skal omkring. Ja, det er skole omme og sommer omme gomme. Da den skov her, den ikke var ret stor. Så kiggede løvefar op. Og de rystede. Så meget. Ja. Så i et stort mundfuld tog den bananen
Den er for jer. Så, Utilia. Kom med den mål. Ja. Ej. Sådan. Så er der mål. 2 til Utilia.